og velkommen til den her video. Undskyld for, at jeg ikke har postet så lang tid. Det er fordi, jeg skulle have sælget mange hestene, fordi nogle var gamle, og nogle kunne ikke rides og alt muligt. Så alle de heste her nu, de rides. Og så en, der var til salg til Ikoni. Ham er der her. Lille søde Ikoni, han står lige herovre, fordi han har brug for lidt mere stillhed. Ja. Og så det her ting, der hører med til ham. Ja. Duper duper. Og så tænker jeg egentlig bare, vis nogle af hestene, alle mine ting, jeg har til dem. Så bare lige kom i gang. Okay, som det første, så har jeg Prins her. Prins er bare en almindelig ride, som jeg kan ride i skoven med. Og sådan noget. Lad os bare lige vise hans ting. Jeg har hans hovedtøj her, og der er bid i. Ja, det er der nok i de fleste. Men jeg har også nogle, der heller ikke er bid i, tror jeg nok. Ja. Og så er der selvfølgelig den her grime, han er på. Og så har jeg faktisk ikke så meget til ham, fordi jeg ikke lige har købt noget til ham. Det var Prins. Godt lille Prins. Så har vi Bob her. Han har en blå grime på. Bob er en god springhest. Meget god. Men bare lidt de dumme bagben der. Så ja. Og hvis du se den bedre på lyden, det er fordi jeg har fået nye mikrofoner. Så ja. Det er så lige hurtigt vise hans ting. Så det er her om alt det her, så jeg skal lige hurtigt der. Okay, det er her. Så er det den der også. Men det er her, så er tøjlen med, man sætter i. Ja, det er det lige der til ham. Okay, det var Bob. Lille Bobsy. Okay, så har vi Diva her. Hun er hun er faktisk ikke min nyeste. Det er Prins. Lille Prins. Hun er en springpony. Ikke også lille Diva. Hun har den her lysrøde creme med noget plus på. Det var så meget sammen. Den er meget skæv heroppe. Hvor er den ikke sådan her til, her over den anden side. Så ja, lad os lige hurtigt vise hendes ting. Det samme med Fiona og Stormy, at de deler det her hovedtøj og det lysrøde her med det her. Og så er der den her brystplade. Ja, som også, det kan hun passe, det kan Fiona og Stormy også passe. Så ja, så behøver man ikke sådan at vise det. Okay, så har vi Fiona her. Hun har en blå creme, ligesom Bobs creme. Undskyld, det var bare lige min mave. Så er der også nogen her på, fordi jeg kan godt lide den, når den hænger. Så skal man lige fjerne den, så Fiona er på. Det var Fiona, hun er en meget god springhest og dressurhest. Altså rider ikke så meget dressur. Ja. Og det samme der ved Diva, det er der hovedtøj og sådan noget. Og her har vi Stormy. Han har en blå creme på, ligesom Bob. Og så er der sådan en her på, ligesom Fiona. Den er meget flot, synes jeg. Og så har han flætninger i håret. Lille. Ja, jeg elsker alle mine heste. Så, ups. Jeg kan lige hurtigt vise, at jeg har noget høj her til dem her to. Og så har jeg også nogle medaljer. Den har vundet som Bob. Den er meget god. Jeg fik andenpladsen fra med ham, tror jeg. Et trækketog. Der er sådan en her på, som man kan sætte ind. Og det samme med den her, bare i brun. Her har jeg en ekstra grime. Og herunder har jeg sådan nogle her to, hvis jeg skal være uden hovedtøj. Så er dem her meget gode. Ja, men jeg bruger dem egentlig bare til Storm. Som Stormy. Det har jeg bare bruger den til. Og her har jeg ikke rigtig nogen, der kan passe. Den er alt for stor til Bob. Den der var til Bob, men den er for stor. Så er der mit trækketog her og sådan noget. Dem her to, de er lidt mere specielle. Det er, hvis de bare vil ride i grime. Hvis de ikke rigtig gider. Så kan man bare sætte dem i grimen dernede.
der kan man sætte den på og bare ride med den her i stedet. Dem har jeg 2 af. Og resten er egentlig bare trækketog. Som det her. Det er bare mest Bob, føler jeg. Så ja. Så er lige 3 af dem her. Ja, 3 af dem her. Og så en af sådan en her. Og så en, der vil blive solgt. Og så den her. Ja. Og så her kan jeg lave min egen trækketog og sådan noget. Og så den der. Og så kommer man ned som en strillekasse her. Den kan man ligesom lige åbne. Og vise alle mine ting her i. Okay, her er nogle elastikker. En knupper. Sådan en til hårene. En stribe mere. Og sådan en til, hvis I er våde. Kam. Og en mærkeblå strile til hovedet. Det er bare alt for en strilekasse. Upsi. Hov. Lige glemt. Og lægge det lidt ned igen. Upsi. Der er selvfølgelig også nogle andre. Okay, her har jeg bare en roset, som jeg egentlig bare fodrer en. Og her er en roset, dagens bronzevinder. Det var sammen med Bob, tror jeg nok. Det var en, jeg købte fra Baduro. Og den sammen med den her. Og den har jeg vundet. Ja. Så med Fiona, tror jeg nok. Den her, det er sammen med vundet med Ikoni. Og det er Aska. Det er den samme med den her sløjfe. Jeg kommer virkelig meget til at savne Ikoni. Hvis I kan skrive noget i kommentaren, så skriv, vi savner Ikoni alle sammen. Gør det, hvis I kan. Jeg savner så meget Ikoni. Og så har jeg en dressurpisk. Den er meget lang. Så jeg glemmer noget hernede. Og så har jeg også en springpisk. Okay, her har jeg et skab. Her er et skab, som jeg sagde. Og her kan man åbne og kigge ind. Der har jeg sådan mad og alle de ting, man skal bruge. Så lad os gå ind og kigge. Som det første, som jeg lige sagde, det var mad. Har jeg vitaminer og sådan noget. Æbler og gulerødder. Og her har jeg noget mad til dem. Gulerødder her, og så nogle skåle og sådan noget hernede. Det er et dækken, som er lige der. Jeg skal faktisk ikke dernede. Så jeg skal lige hurtigt gøre det. Okay, jeg kan lige starte med at vise hutterne. Der er en lyserød hud her. Og så en lille blå hud og en hvid hud. Og næsten alle de andre, det er fra Pandoro, som putterne også er. Og nogle af dem får til at røge og sådan noget. Og hernede, det er, jeg har lige en maske, en fluemaske til Bob, fordi når han er udenfor, kan han rigtig sådan tåle alt det der fluer og sådan noget. Og hernede har jeg alle mulige fødselsdagshatte og andre ting til hestene, nissehue og sådan noget. Det skal jeg også lige ind med, fordi ja. Ja. Det er for hooks. Altså den er også lige for hooks, den her. Og så den her. Det er alt til, hvis jeg skulle stævner og sådan noget, hvis jeg synes, det var lidt mere flot. Så er der den her fugl til at sætte det i hovedtøjene. Ja. Og så er der selvfølgelig også mange andre ting. Så ja, det var alt for det her skab her. Ikoni, du bliver snart 12. Ja, det håber jeg i hvert fald. Ellers skal jeg nok beholde ham. Det var lille Ikoni. Han er sådan 10 år. Så ja. Her har jeg et trækketog til ham. Et lyserødt et, og så er han lysrød grime. Selv han en dreng. Og en islænder. Ja. Og jeg glemte at sige racerne på de andre hestene. Jeg kan godt lige hurtigt det, så. Okay, jeg glemte at sige, hvilken race alle hestene er. Okay, Prins. Prins er nu nok en fjordhest. Ja. Han er en fjordhest, fordi ligesom Isla er sådan, ja, en slags familie. Og det er, og en fjordhest er i familie med nordbakker. Så ja,
Det er ikke en hel Nordbakker, men det er blevet kaldt Nordbakker, ikke en familie med Nordbakker. Så ja. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, så jeg kan lige det vise Kreolo eller sådan noget. Så jeg kan lige det vise, hvordan man hurtigt staver det. Det var så sådan Bobs Strasse af. Og så alle mine andre, der er araber, men de er meget søde araber. Så ja. Eller bare det, fordi ligner det ikke meget araber? Det må du ligner i hvert fald. Men jeg tror nok, Diva er... Okay, Diva er en engelsk fuldblod. Ja. Så det er nok anders det, tror jeg. Men ellers tror jeg faktisk, de andre to, det er en araber. Så jeg vil egentlig bare sige tak for den her video.